En kväll satt en kvinna vid kökenbordet, ute av stand till att se ett ord. Hon hade mistet stemmen sin och følte sig fanget i stillheten. Mannen hennes, altid snäll, prøvede at hjælpe. Han spurgte enkle ja-nej-spørgsmål for at gøre det lettere, men hun blev bare mere frustreret. Hun tænkte for sig selv. Hvis han bare virkelig prøvede at forstå, ville han ikke gjort alt så enkelt. Hun pegte irriteret på en avisartikel i håb om, at han ville læse den højt. Han smilte bare og hentede et glas vand til hende. Da hun så på ham, lurte hun på, om han i det hele taget brydde sig. Med et suk rejste hun sig for at finde en pen. Der lagde hun mærke til en åben notatbog på disken. Der stod hans håndskrift. Side efter side med spørgsmål og samtaleemner, han havde forberedt. Alle designet for at inkludere hende. Hvis mine ord er borte, indså hun med sorg, var hans forsøg et forsøg på at dele. For sent til at takke forstod hun med skam, at det var hun, som var uretfærdig, blind for hans indsats. Før du bliver frustreret, tænk dig om. Kanskje den andre prøver hardere, end du tror.